Ønsket om sexisme og diskrimination af mænd i musikbranchen er tilbage igen. Der er kommet en ny rapport, som fortæller om kønsfordelingen, altså mænd og kvinder, i musikbranchen, eller i hvert fald baseret på nogle udvalgte spillesteder. Og en af folkene bag rapporten, Sara Indrio, fortæller, at det er ikke et kønt tal. Men hvad fortæller tallene egentlig? Rapporten fortæller blandt andet, at 3 ud af 4 optrædende artister og musikere er mænd, altså 75%, og det betyder, at der er 25% kvinder. Men går man ind og kigger på Danmarks statistik, så udgjorde mænd 81% i 2023 af dem, der var med til at lave musik. Det betyder, at kvinder udgør 19%. Men rapporten fortæller, at kvinder udgjorde 25%. Og det betyder faktisk, at kvinder er overrepræsenteret i forhold til rapportens tal og i forhold til de tal, som Danmarks statistik præsenterer. Det bliver endnu værre, når det fælles mål er en mere ligelig kønsfordeling, altså 50-50-fordeling, 50-50. I og med, at kvinder udgør omkring 20% eller 19% af alle musikere og dem, der laver musikken, vil det være en voldsom diskrimination af mænd og en voldsom særstilling og overrepræsentation af kvinder, hvis man kommer derhen. Og nej, det kan godt være, at kvinder udgør 50% af befolkningen, men kvinder udgør ikke 50% af artister og bands og dem, der laver musik. Her udgør kvinder omkring 20%. Så alt over 20% vil være en overrepræsentation, og det er sexisme. Og det er ikke noget, vi skal kæmpe ind imod. True story.